Man kan skyde med bue af mange grunde. Det er sjovt, det er spændende, det er udfordrende og afslappende. Den væsentligste grund til, at jeg skyder med bue, er, at det er en aktivitet, der indeholder både kontrol og afgivelse af kontrol. Jeg kan kontrollere måden, jeg står på, måden jeg trækker vejret på, hvordan jeg holder på buen, på pilen, hvordan jeg trækker strengen op til ansigtet. Men jeg kan ikke kontrollere måden, jeg sigter på. Jeg har ikke nogen sigtemidler på buen. Jeg har begge øjnene åbne. Så hvordan jeg rammer er en erfaring, som jeg ikke har i min bevidsthed, men et andet sted. Når jeg står og skal skyde, så bruger jeg lang tid på at lytte på omgivelserne, på at kigge omkring. Jeg prøver at være neutral i iagttagende på alt, hvad der er omkring mig. Jeg ved ikke, hvad for nogle input den del af mig, der sigter, skal bruge for at kunne ramme. Så jeg står bare og kigger og lægger mærke til så meget som muligt. Når jeg går i gang med selve skud, så koncentrerer jeg mig om at stå rigtigt, holde rigtigt og trække strengen rigtigt. Samtidig med at jeg kigger på målet. Og så er min bevidste opgave slut. Når jeg skyder på den måde, er det ikke så træls over med siden af. Det føles ikke rigtig, som om det er mit ansvar. Omvendt er det ikke nogen stor sejr at ramme. Det føles mest som held.